Action. Og velkommen. Og velkommen. Klokken er ved at være kvart i 6. Jeg har siddet siden klokken lidt over 9 i morges og spillet det der City Skyline. Jeg skal til at tænke på, det er jo aften nu, men jeg er simpelthen så optaget så at spille der. Så jeg har tænkt mig at lave sådan en ciabatta-brød med reje, men det gider jeg ikke nu, så nu er jeg bare tage et glas cola. Det kan jeg gøre med en times tid. Så må jeg spise det der frikadelle-halløj til natmad her. Det er fra i går, som er det der saltede tomate på. Ej, det er det der industri, jeg har til det der spil, City Skyline. Det købte jeg jo for måske 2 år siden. Det er først i går eller forgårs, jeg fandt ud af, hvordan man bruger det. Hvordan man bygger den der industripark. Det er sådan noget ekstra, man kan købe til spillet. Det har jeg bygget ind i min største by nu, som snart har 80.000. Den der Roslin Peninsula, det er den der. Yes, det er den der, jeg lige sidder og spillet på. Jeg har sådan 4 dage, jeg lige sidder og spiller på nu. Jeg har også en video her. Det hedder min frokost, toast med kødpøls. Og den her video hedder bare så tæreglat. Tager et stort glas kold cola onsdag. Jeg tager et stort glas kold cola onsdag aften. Yes. Det tror jeg ikke, jeg har nogen video, der hedder. Men med så mange videoer, jeg har, det bliver sværere og sværere at finde nogle titler. Så. Men så må jeg jo lave den rejemad om en times tid eller to. Men en flot dag igen, der er det, men for jeg fortsætter min sælgesituation der, yes, skål. Man kan sagtens lave en lille video på 3-4 minutter. Det gjorde jeg i gamle dage, da jeg lavede videoer til YouTube. Min første, mange, de aller første af mine videoer, det er bare sådan nogle korte, nogle på 2-3-4 minutter. Man kan sagtens lave en lille video på 3-4 minutter. Yes, skål. Men jeg stopper i hvert fald inden kl. 9 med at spille, så uploader jeg det her. Så uploader jeg lige de der 2, jeg har lavet nu her. Yes, det er jo så 3 minutter. Så vil jeg spille videre her. Jeg håber, I har haft en god dag også. Yes, kost.